Hej og velkommen til med Plants vs Zombies 2. Ja, jeg ved godt, det er ved at være et rimelig gammelt spil, og jeg undskylder at jeg starter her. Det var simpelthen fordi jeg prøvede at lave en optagelse før, hvor der en af min lille søsters venner kom ind. Der så blev jeg nødt til at kassere den video. Men nu er vi her igen. Med noget Plants vs Zombies 2. Der er ikke blevet lagt en video op på min kanal i så lang tid. Så jeg laver den nu. Og så tænkte jeg, eller der er nogen nogle af mine venner, som der har spurgt mig, om jeg ikke snart kunne lægge noget op på min kanal. Det siger jeg, jo, det kan jeg da godt. Så det gjorde jeg, og her er det så. Jeg sagde godt nok, at der først vil komme noget op, når jeg fik min PlayStation 4. Men jeg sidder og filmer på min tablet. Og det er, fordi de gad gerne se noget. Og så gik det ikke, at jeg ventede. Så jeg laver det nu. Ja, det var egentlig lidt det, som jeg havde på hjertet. Lige tænkt mig at sige. Og ikke noget klaver. Gå, vandmelon. Fuck så af. Tak. Ikke nogen kylling. Dum. Jeg hader virkelig kyllingerne. Det er simpelthen så irriterende. Og de er hurtige, og de er bare røvirriterende. Ikke en kylling til sådan en der. Bum, og bum. Bum, død alle sammen. Hold nu kæft. Dum. Bum. Væk. Det var rart. Oh god. Flere kyllinger. Og jeg har ikke flere power-ups. Ja. Jo. Go. Penge. Yeah! Jeg fik en gave. Lad os se, hvad det er. Lad os se, hvad det er. Lad os se, hvad det er. Hvad bliver det, mon? Hvad bliver det, mon? Det er aldrig godt ud. Oh my god. Nå, men jeg vil sige tak for i dag.